Hvad fuck fik jeg ind? Hvad sker der for, at vi ikke får nogen kills? Fik jeg ind. Kan du blive ved? Tag dit double wave! Nej, jeg skal ikke, hvis du står rundt om. Først kast en fødekst ind. Jeg er bare lige... Ja, ja, ja. Gør du ikke, jeg er ulti med. Jeg er ikke efter, fuck. Skal ikke gå ind her. Deres jungler er altså, nok her. Ikke, deres jungler er der omkring. Du kan ikke kunne flash på samme tid, Andy. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Hva? Ja, ja, jeg så det godt. Det lader jeg fandme af at mærke det. Synes, de kom bot, okay. Synes, de kom bot. De tager down, de tager down. Jeg prøver at tage top, så. Vi kan ikke gøre noget, kan vi? Jeg kan ikke gøre noget ved det. Kan du? Vi er lige bag dig, egentlig. Så skal du have. Prøv at se min magnificent farm, Jord. Jeg synes virkelig, at Gregson rullede mig top hele tiden. Jeg så ham. Det var op her. Nej, jeg så ham ikke. Tag det også. Og Swartlord. Ja, han har købt Morten. Kun det der. Fuck, det er ikke det der, Hjort! Det er det bare, det er helt lidt. Matt, guys, er jeg klar? Jeg kommer, ulti.